Hej med jer. Hej. Og velkommen til Søndagscafé med dig igen, Julie. Ja. Ja. Vi snakkede om sidste gang det der med, at man skal bare give en gas. Er der noget, som da du sådan fandt ud af, man ved jo godt, at man ikke skal leve for evigt, men man tror jo ikke helt på det. Altså, man går ud fra, at man bliver 90, og så siger man selv farvel og tak, og så var det det. Og din situation, den er bare anderledes nu. Ja. Ja. Fordi du er... har fået konstateret kræft, og det er uheldfredeligt. Ja. Er det sådan noget, altså får man at vide, altså giver det en sådan en tids? Det kunne de ikke. De sagde, at hvis jeg ikke tog imod kemo, så ville jeg have 5-10 år mere at leve i. Ja. Så jeg har i hvert fald 10 år, 5-10 år mere at leve i. Ja. Fordi jeg har taget imod kemo. Ja. Jeg ville lidt ønske, de kunne sige, du har 15 år mere at leve i, eller 10 år mere at leve i, fordi jeg synes, det er nemmere at forholde sig til det, så jeg ved jo godt, at alle mennesker, der var ingen, der ved, hvornår de skal dø, vel, men der, altså... Men når man ikke har fået dommen, så går man og regner med, at man er her for evigt. Ja. Altså, jeg tror, der sådan, sker et eller andet. Jeg vil bare gerne vide, ja. Altså, hvad kan jeg forvente? Ja. Det synes jeg, det er meget svært at forholde sig til, ikke at vide det, synes jeg. Ja. Ja. Er der noget, der bekymrer dig, at du ikke kan få lov at have i dit liv, når du ved, at der er en udløbsdato? Altså jeg kan huske det første, jeg sagde til min mor, da vi kom hjem fra, at jeg havde fået det at vide, det var, nu fandt jeg i hvert fald ikke en kæreste, fordi der er ikke nogen, der gider være sammen med en, der har uhelbredelig kræft. Nej. Det kan det jo selvfølgelig godt være, at der er nogen det. Ja. Altså jeg har da mødt nogen, som accepterer mig for den, jeg er. Ja. Men det er klart, at der på en eller anden måde, så er der en masse mere i spil, ja. Når man ved, at det bliver svært. Ja. Ja. Og det er også det igen, fordi jeg kan jo ikke sige, hvor lang tid jeg har tilbage. Jeg kan ikke sige, hvis du bliver kæreste med mig, så kan du have mig i 10 år. Nej. Altså sådan, og det må jo også være svært for en kæreste at vide, hvor lang tid de har mig. Mm. Altså. Men der findes altså nogle virkelig seje mennesker, som også siger, det vi har nuet, og det er det eneste, vi ved, vi har. Ja. Og som går ind i noget, selvom man ved, at det også kommer til at gå ondt. Ja. Ja, det er rigtigt. Ej, det håber jeg, du får lov til at opleve. Ja, det håber jeg også. Ja. Så lige nu, der ser jeg en som ånden over, for det har vi gjort de sidste 2 år. Ja. Han har kendt mig igennem hele min sygdomshistorie. Ja. Han har ikke kendt mig, før jeg blev syg. Nej. Så, Er det rart at få nogle mennesker ind i ens liv, efter man er blevet syg? Altså, jeg synes, det var lidt svært, fordi at da vi lærte hinanden at kende, så sad vi jo mest bare her i sofaen og så film, fordi jeg kunne ikke rigtig bevæge mig rundt, fordi jeg havde så mange smerter. Og det var jo alt, vi lavede. Det var nærmest bare at være herhjemme. Ja. Og det synes jeg var svært, fordi jeg ville ikke have, at han skulle tænke, at jeg var sådan en doven en. Nej, du gerne vise noget mere, hvem du var. Fordi før det, der kunne jeg godt lide at komme ud og gå ture, gå lange ture, og ja, så mange ting, som jeg ikke kunne, da jeg havde ondt. Ja. Men nu har jeg selvfølgelig ikke ondt længere, så nu kan jeg jo gøre de ting igen. Ja. Men han kunne faktisk godt lide dig alligevel, selvom du bare var. Han kunne godt lide i hvert fald at være alene hjemme, ja. Så vi er ikke kærester eller noget, vi... Ja. Vi hygger os bare, når vi er sammen. Ja. Ja. Du sidder også med noget, som man ikke skal sidde med, når man er sådan ung dame som dig, Julie. Fordi du siger, at du er i gang med at planlægge din begravelse. Så det bliver ligesom, du vil have det. Ja. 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 Og der er en sang, som du ved, at den skal synges. Ja, jeg har altid elsket sangen, du som har tændt millioner stjerner. Jeg synes, den er simpelthen så smuk. Ja. Faktisk så, altså jeg tænker, at det er normalt en sang, man synger til begravelser. Det er i hvert fald der, jeg har hørt folk synge den. Men så til min nervøs barndåb, så sang vi den også. Og jeg tænkte, jeg skal da ikke synge en begravelsesang til en barndåb. Den er faktisk lavet til FDF's landslejr for mange år siden. Nå, så det er, altså, jeg blev bare helt overrasket over sådan at se den til en barndåb, fordi jeg har været vant til at synge den til begravelser. Ja. Men den er sindssygt smuk sang. Jeg elsker den sang. Det er den bare. Jeg tænkte også, vi sang den jo lige igennem før. Jeg tænkte lige det der vers med tak for de mennesker, som blev vores støtte, når vi fandt vejen besværlig at gå. Og så hjælp os selv til at hjælpe de forknytte og dem, som
Altså, fordi vi har både brug for, ja, brug for at blive grebet, når vi falder, ligesom du sang sidste gang. Ja. Vi har både brug for at række ud, men vi har også brug for at tage imod. Ja. Ja. Har det egentlig været svært for dig? Er du god til at tage imod støtte, hjælp, omsorg? Det tror jeg, ja. Ja. Det tænker jeg bare, at det er vigtigt. Jeg elsker i hvert fald at hjælpe andre. Ja. Ja. Så jeg altid gerne vil arbejde med personer, som dem, der gik i gruppe 1. Nej, i gruppe 2. Fra Marie, ja. Altså, som har udviklingshandicaps. Ja. Ja. Altså personer med Down-syndrom. Ja. De har mit hjerte. Ja. Og der var så mange søde Moribier, ja, det var det, som jeg bare var knyttet til, ja, på en eller anden måde. Ja. Ja. Jeg gad også virkelig godt sådan komme ind på skrevet sande og bare komme og spille kort eller spille brætspil. Eller bare hygge mig med det. Jeg tror ikke, men jeg ved ikke, hvordan man kommer i gang med at søge sådan noget. Eller... Jeg kender en, der arbejder der, men altså, jeg ved ikke lige... Sådan noget med at blive altså sådan besøgsven-agtig, ja, hvor man bare kommer med til at lave... Ja, altså bare kommer og er social, spille brætspil. Det kan jo ikke være, det er ikke sikkert, at personalet hele tiden har tid til det. Altså sådan, det der er også det her med givet videre. Ja. Holstebro. Nogen, som kunne... ja. Ja, altså det vil jeg elske. Ja. Ja. Det er en god idé. Ja. Vi skal synge den her smukke aftensang, begravelsesang, ja, dåb, salme. Ja. Den kan det hele. Ja. Du som har tændt millioner af stjerner tæt i vort mørke, en tindrende tro. Du ringede. Ja. Jeg skrev, og tak fordi du inviterede os ind. Og jeg tænker bare, at vi alle sammen, vi hæpper bare på dig og håber, du får så langt og lyst og lykkeligt et liv, ja, som det jeg kan håber, blive. Jeg håber det også, at det er. Håber jeg for mange år endnu. Ja. Ja. Og også glad over. Ja. Ja. Tak. Selv tak. Ses. Ses.